Men det vidste man ikke i 70'erne, og se nu her, hvordan de gjorde. Goddag og velkommen til klokken 5, som i dag handler om at se fjernsyn. Altså det, I er i fuld gang med lige nu. Jeg vil godt tænke mig at starte med at fortælle jer lidt om, hvordan det egentlig er at sidde her, hvor jeg sidder og taler til jer. Som regel så ser det vel meget hyggeligt og afslappet og helt roligt ud, og det er det som også de fleste gange. Men nogle gange så kan jeg godt sidde her og blive lidt nervøs og komme til at tænke på, hvad det egentlig er, jeg sidder og siger til jer. Er det nu rigtigt det, jeg siger, eller smutter der ikke lige en sætning? Og kigger jeg det forkerte eller det rigtige sted hen? Og det kan godt være lidt nervøst en gang imellem at sidde og tænke på det. I kender sikkert situationen fra skolen, hvor I rejser jer op og siger noget til hele klassen, og føler, at I bliver helt røde i hovedet, og gud, hvad tænker de andre nu om mig? Og det er altså det, man nogle gange kan sidde og føle, når man sidder her. Men jeg er jo slet ikke alene herinde i studiet. Det ser ud som om, at det kun er jer og så mig, der er sammen. For det første, så kan jeg slet ikke se jer. I kan se mig. Næ, det jeg sidder og kigger ind i, det er et kamera. Bag det kamera, der står Torkild, og det er os to, der kan sidde og kigge på hinanden. Det, jeg sidder og taler ind i, det er sådan et lille sort hul. Og det er altså det, jeg både skal sidde og smile og være venlig og tale med. Det kan godt være lidt upersonligt en gang imellem. Men sådan er det altså. Ved et andet kamera, der har vi Hans Jørgen, og nu er fjernsynet altså ikke kun noget med billeder, det er også noget med lyd. Og her et par meter fremme, der har vi en lydmand, han hedder Bo. Han sidder op på en lille vogn, der står herinde i studiet. Han er hævet et par meter over os andre, og han kan sådan dreje på et håndsving og dreje mikrofonen hen til mig eller væk fra mig, og altså sørge for, at I kan høre noget. Sådan er der herinde i studiet. Værsgo. Og lige uden for studiet her i det, der hedder kontrolrummet, der sidder der også nogen og arbejder. Der sidder Bo og Kurt, som beslutter, hvilke af de billeder, som kameraen herinde optager, der skal sendes ud til jer. Ved siden af dem sidder Flemming og Chris og regulerer på nogle knapper, om lyset og farverne herinde er helt i orden. Foran dem, der har de en helt bunke fjernsynsskærme. På de skærme, der kan de så se mig, og de kan se de billeder, som de andre kameraer, der måske er i gang, laver. Og så kan de sidde og finde ud af, dels om billederne er pæne nok, om farverne stemmer, og så kan de finde ud af, hvilke af de billeder, der skal sendes ud til jer. Og det, I kan se nu, det er altså mig. Og oppe bagved, der sidder lydmanden Søren og drejer på sine knapper og sørger for, at I kan komme til at høre det, jeg sidder og siger herinde. Ude i kontrolrummet, der kan de også sidde og lege lidt med alle de knapper, de har derude. Der er meget tryk på derude. De kan for eksempel trykke nogle forskellige figurer frem, som... der er en lille fyr der, som driller lidt. Sådan kan de sidde derude og bestemme, uden jeg overhovedet er med til det. Og så har jeg altså fået en gul skjorte i dag. Det er ikke min egen, men det er en, der er meget praktisk at have på, hvis man skal snyde lidt. Med sådan en gul skjorte, der kan de også trykke på nogle forskellige knapper derude, og så få den her farve væk. Det er meget praktisk. Hvis man kun har en skjorte, og den er gul, så kan man rent faktisk have en 3-4 forskellige farvede skjorter på. Det er jo egentlig meget smart. Det er hvad man skulle tænke på det næste gang, man går ud og køber en. Men de kan også lave mønstre på skærmen. Det kan I se her. Det kan godt være, at det er lidt forvirrende at se på, men det er jo nok også meningen. Og det foregår altså også ved hjælp af snyderi og knapper ude i kontrolrummet. Som jeg også sagde før, så er fjernsyn ikke kun billeder, det er også lyd. Og lydmanden, han kan også sidde og trylle lidt derude og dreje på sine knapper og lave helt om på min stemme. Sætte rum på, og han kan måske gøre mig dybere i stemme, han kan gøre mig lysere i stemme. Det kan jeg ikke rigtig høre her, det er også noget, han sidder og bestemmer derude. Og så synes I måske, at vi herinde i fjernsynet sådan egentlig er meget pæne i ansigterne. Vi er ikke særlig røde i hovederne. Og der er vi måske også kun af én grund, og det er, at jeg for eksempel lige har haft besøg af en dame, der hedder Annelise, som lige har dubbet mig lidt rundt omkring i ansigtet med puderkvasten. Ellers så ville jeg måske sidde og ligne en rød tomat i ansigtet, og det ville nok ikke være særlig pænt, men måske lidt sjovere. Sådan er det at lave fjernsyn. Der er meget snyd med i billedet. Det er mere ikke sindssygt fascinerende.